Hej børn, og velkommen til. Jeg hedder Henrik, og vi har lavet en lille video til jer. Vi vil starte med at præsentere os selv. Jeg hedder Julie. Jeg hedder Maria. Jeg hedder Katarina. Og jeg hedder Sara. Og vi går på pædagoguddannelsen i Randers. Hej børn, jeg er Tidskapslen. I har sammen med de 5 studerende fra Randers lagt en masse ting i mig. Lad os åbne op og se. En and med vinge, en and med vinger, en and med fod, en and med fødder, en and med lumme, en and med næb. En and med vinge, en and med vinger, en and med fod, en and med fødder, en and med lumme, en and med næb. Godmorgen sol, godmorgen morgen sol, som skinner ned på Bellis og viol. Og ned på Jens og Karl, de frække fyre, som står og tisser på en tissemyre. Men myren må man ikke tisse på, så derfor råber jeg, lad være at stå. Og tis på myren, men gå hjem igen, med jeres tissemyre, tissemænd. Godmorgen sol, godmorgen morgen sol, som skinner ned på Bellis og viol. Og ned på Jens og Karl, de frække fyre, som står og tisser på en tissemyre. Men myren må man ikke tisse på, så derfor råber jeg, lad være at stå. Og tis på myren, men gå hjem igen, med jeres tissemyre, tissemænd. Hej børn. Jeg håber, I har nydt vores lille bog og vores lille eksperiment med vores tidskapsel. Vi har i hvert fald haft det meget sjovt sammen med jer. Så nu vil vi gerne sige farvel, og hej hej. Det kan være, at vi ses en gang. Hej hej!